Vi ved jo også godt, hvad der er på spil i de her kampe her. Det er jo små finaler, selvom vi egentlig prøver at tænke på den måde. Ligesom, jeg synes, det er vigtigt, at vi kommer ind måske i en tilstand, hvor at vi bare nyder det. Synes vi generelt har været bedst, når vi ikke har tænkt så meget. Når vi har spillet med en god kreativitet og en lyst. Ja, det er bare fedt at stå her fredag aften i Aarhus og have alle vores fans, så mange der møder op. Ikke? Det er fantastisk at så vinde en stensikker 2-0 sejr. Men det så faktisk også ud til i perioder, nød det derinde, I havde godt styr på spillet. Var det også den fornemmelse, I havde? I spiller faktisk en rigtig god kamp. Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi spiller en god kamp. Jeg vil gerne have, at vi måske kræver lidt mere. Men langt hen ad vejen, så jeg synes, at vi kontrollerer det. Og så er jeg bare pisse stolt af gutterne i de sidste 10-15 minutter. Ikke? Det er svært, når de sætter sådan to store op i angrebet. Ikke? Men det synes jeg, at vores forsvarsspillere og vores midtbane håndterer vanvittigt godt. Og så har jeg lyst til at fremhæve Kevin Jakob, som ikke har spillet i et stykke tid. Spiller også med senest med Silkeborg, men spiller en helt vanvittig flot kamp. Og der er sgu flere gange, jeg tager mig selv lige at stå op og bare begynde at smile med de ting, han laver. Fordi lige præcis det, han også gør til træning, og det var fedt at se. Ja, han blev også man after match. Din egen præstation, du scorer igen på straffe. Dit første mål her i 2023 bringer dig i toppen af topscorelisten i 3F Superligaen. Det må være rart at gå på weekend med. Ja, det er sgu dejligt. Og så lige en fri weekend, så det er helt perfekt. Vi skal ned i varmen. Tak.